Der er rigtig, rigtig mange, der lever med musik i ørerne hele tiden. Kan du definere danskhed? Er det for vansket? Er det for vanskeligt at finde, fordi det er inde i din ben og marv? Er det i dit sind? Er det i din gen og arv? Er det en følelse eller en farve? Er den rød og hvid? Er det rød og viden? Udvides det hele tiden? Er det forbruget af denne billede? Altså faktum er, at folk lytter til musik på en helt anden måde i den her generation end nogensinde før. Ligger stille, eller ligger landet ligesom landet lå. Hvad er U-O? På dybt vand. Der var en gang, hvor musikindtagelse, det var noget, der var begrænset til, at man sad i det helt rigtige stævbillede foran sin... Ja, det kunne også være sin lille transistor selvfølgelig, men man kunne ikke tage musikken med rundt, som man kan nu. Og der er rigtig, rigtig mange, der lever med musik i ørerne hele tiden. Musikken er blevet sat fri. Den er digital, den er tilgængelig overalt, men sjovt nok, så betyder det ikke, at den gode lyder i højsædet. Det er dårligt komprimerede MP3'er, som folk hører, og selvom at vi ikke sådan, i vores bevidsthed kan høre forskel på det og på en CD eller en vinylplade, så er det faktum, at der er nogle frekvenser, der mangler. Folk skruer ubevidst meget højere op, end hvis man hørte noget, der var i fuld opløsning. Og alt sammen, det bliver ligesom akkumuleret sammen til noget, som vores krop ikke kan holde til. Så det bliver vi nødt til at snakke om, det bliver vi nødt til alle sammen at være bevidste om, og det er det, det handler om til Pas på hørelsen. Så jeg håber, vi ses. Altså, kan det pakkes i kasser? Prøv som en bindegal med linealer passer. For kategoriseres, så skal det kategoriseres. Det kræver mod at se, at det altid er med os.